Hvad skal barnet hedde? Han skal hedde Magnus. Okay. Og så kom den tid, at kongen døde. Og Magnus vil blive kong. Jeg bliver kong. Danskelig, jeg bliver jeres kong. Og vil jeg dig vælge mig som jeres kong. Længe liv Danmark. Leve stille. Det skal blive godt. En godt, for helvede. Svenske accent. Jeg blev en kong. En kong. Men nej, jeg ville få Rønvald og Støvehøvde. Det danske den skal accepte dig. Ja, men det er ikke noget. Han skal blive død en dag. Nej, stop. Jeg er jeres kong. Jeg er Rønvald Støvehøvde. Jeg sagde nej, stop, nej, bliv stille. Nu kan du blive kong. Nej. Magnus, du går nu. Hæ? Hvad mener du? Jeg driver det fra Danmark. Hvorfor? Jeg ved ikke, jeg bare gå. Okay. Vi ses. Vi ses. Du skal plage min onkel, Knut, hertog av Selvik, til staden, og jeg dræber han. Hvad? Ja, Knut. Nu skal jeg dræbe dig. Hvorfor? Du forhindrer mig at være kong. Nej!